gum. Feel these tenner. Den er lang. Ja. Den er ingen. Jeg tror faktisk, at den er længere end mig. Hvad for nogen? Den er krokodille. Den er længere end mig. Det der, det er babykænguruer. Babies can climb at a young age. They built this area like a mountain. Look at that! Two tons. Well, I'm just getting stuffed up the ketchup. Where's the mail? Oh, no. Here you come. Food. Yep. Hey, look, one of these. Yellow-footed rock ball. Det er en ørn for lange ben. Her, lige den der. Er den her? Den er lige her. Ja, kan du bedre se det? Hej der. Jamen, jeg ser den meget godt. Long-legged eagle. Den har et længere næbel end de andre, eller tyndere næbel. Nej, ja, hvad hedder det? Næbel og mund? Næbel. Måske fordi de andre var